Jeg er taget smut forbi Holbæk, hvor vi skal snakke med 17-årige Daniel Petersen for at finde ud af, hvad han synes om kælkning. Og jeg kan fortælle, at 17-årige Daniel Skovgaard Petersen fra Holbæk sammen med sin fætter Kenneth Erdebjerg er taget på kælketur. Og de mener begge to, at selvom man er 17 år og 23 snart, kan man altså godt kælke. For det hele starter med som barn, at forældrene tager en med ud at kælke. Og jeg synes, vi skal starte med at se inde på skærmen bag mig. Og det kan så siges, at hr. Daniel Skovgaard Petersen nu er kommet tilbage fra sin kælketur nedad. Og Daniel Skovgaard Petersen, hvad kan du sådan fortælle os i dag? Jamen, selvom der er lidt sne her i Danmark, og her hvor vi står, så bare ud at kælke. Det vil sige, at du mener, at alle børn og unge mennesker burde tage ud at kælke, også selvom det måske er lidt for børn? Ja. Altså, det burde man, fordi jeg mener, man er aldrig for gammel til at kælke. Det har Daniel fuldstændig ret i. Det sjove her er, at jeg personligt har fået lov at prøve en tur. Men I burde nok tænke, jamen voksne mennesker, kan da ikke sidde på sådan en kælk? Jo, det kan de faktisk rent godt. Og det viser sig nu, at Daniel Petersen er ved at afspænde kælken, for han havde prøvet noget mærkeligt. Så jeg har simpelthen fået æren af at sidde på kælken. Hele vejen ned. Og noget han kalder sig for en forhindring. Jamen, jeg ved sgu ikke rigtigt, hvad det kan være. Men jeg starter med at læne mig frem, og så lader jeg det bare suse ned. Som I kan se, så tror jeg, det går rimelig godt. Og jeg kører så stærkt, som det kan. Og jeg drejer. Og nu vil her Daniel Petersen, han sidder deroppe, kan I nok se, og vi befinder os ude i Kikhøjparkens kvarterområde.